Hellere kendt end elsket. Kasper Christensen. Kasper Christensen, mine damer og herrer. Kasper Christensen. It's so much fun to be the bad guy. Hold nu kæft, hvor er du klar, mand. Der er rent faktisk stået Øster Brohus urinprøve. Jeg ved, du er ikke meget for at kalde dig stjerne, men du er stjerne. Ikke? Jeg skal lige ud og mærke, hvem jeg egentlig er. Kasper er jo en, jeg selv har opfundet ham for klog. Du så overtager mit liv. Alle mine fejl er lavet, fordi jeg har drukket eller taget stoffer. Kasper, hvordan går du egentlig rundt og har det? Jeg har det faktisk... jeg føler egentlig, jeg burde have det bedre, end jeg har. Året er 1986, og Kasper var netop vendt hjem fra sin udveksling i USA. Det er her under sit ophold, at han for første gang får øjnene op for det, som senere skulle bane vejen til hans succes. I'm just buying a shirt. I don't see the reason why. Det er det, jeg finder ud af, at optræde, og det er det, jeg finder ud af, at jeg vil leve det liv, som jeg gør i dag. Stand-up var i slut 80'erne et nyt fænomen i Danmark. Det er en amerikansk tradition, stand-up-komik, hvor en enkelt kunstner står alene over for sit publikum. Så bliver jeg lige nødt til at fortælle dem, at de gamle sådan... But! Ja, okay. Man er så spækket med nerver. Men det, jeg gik i gang, der kunne jeg mærke, at det her er skide sjovt. Man bliver ikke kendt af at stå foran 20 mennesker torsdag aften. Så hvis stand-up skulle slå igennem, så måtte nogen ud og skabe et publikum først. Vi stillede op til, jeg ved fandme ikke, hvad jeg for bare forklare, hvad fanden det var, vi lavede. Thomas og mig har ligesom den holdning, at der var ligesom måske noget mere med humoren herhjemme. Ikke? Jeg synes bare, vi har set det samme så lang tid. Vi prøver ligesom at komme med noget, der er lidt anderledes, ikke? Og det får vi selvfølgelig også på hatten for, ikke? Men altså, hvis vi ikke får det her op og køre, så bliver man nok nødt til at lave noget andet. Og jeg synes ikke, at jeg havde andre muligheder, hvilket jeg nok heller ikke har haft. Laver I også stand-up comedy om 10 år? Forhåbentlig. Jeg er næsten 40 år. Hej, og velkommen til Hvad for en hånd vil du have show. Jeg hedder jo Kasper. I 1991 får Kasper sin første værtsrolle på tv. Og senere bliver han vært på ungdomsprogrammet Transit. Jeg vil bare sige, du er herresjov, Kasper. Du er sjovere end John og Ho. Jeg elsker dig virkelig. Jeg kommer til at savne Transit, når I er væk. Og så hører jeg her på regionen stemme! Dengang var der kun DR og TV2. Det vil sige, du var i fjernsyn, så var du noget. Alle unge så det samme. Om aftenen, når det var unge, der var ude, så vidste alle, hvem det var. Velkommen til endnu en omgang af Atom TV, og vi har et utroligt godt program. I 1995 taber Danmarks Radio seere, så de beslutter sig for at satse stort og køber et amerikansk koncept, der skal samle hele familien Danmark i bedste sendetid. Kasper Christensen! Altså, jeg er selvfølgelig glad for det, der var Radio, fordi så jeg vil vende tilbage til moderskibet, ikke? Kasper er i denne periode sammen med Lotte Larsen, hans tidligere kollega fra ungdomsprogrammet Transit. Men allerede inden optagelserne på Husk lige tandbørsten, har Kasper indledt et nyt forhold til sin kommende medvært, Annette Toftgaard. Med denne her frihedshungrende, idiotiske ungdomshjerne, jeg har på det tidspunkt, tænker jeg, i stedet for at få stoppet et af forholdene, jeg ansætter simpelthen Annette, samtidig med, at jeg er kæreste med Lotte Larsen. Det var tydeligt, at de to værter havde en særlig kemi foran kameraet. Efter den første sæson stod de åbent frem som par. Annette, der er noget, jeg godt vil spørge dig om. Og året efter sagde de ja til hinanden. Husk lige, tandbørsten blev en kæmpe succes med over 1 million ugenlige seere. Jeg tror ikke, man kan forberede sig på det der at blive landskendt i alle målgrupper på tv. Altså, det var overvældende, og det var hårdt. Man vil jo gerne være kendt, hvis man ikke har prøvet det. Så på den måde, så var det rigtig, rigtig sjovt at prøve at få lov til, og det var det, jeg havde drømt om. Jeg sætter mig nogle mål, ikke? Og mit mål, det her var et af de store mål, at få lov til at lave direkte tv, som henvendte sig til blandt andet unge, men som også kunne ramme de brede, og det synes jeg, vi har fået lov til med det her. Ja, det var et mål, jeg har haft i 5 år, så det var, nu skal jeg til at finde nyt. Vi snakker lidt om absurd humor. Ja. Det var noget, I prøvede meget af i Safari. Jo. Jamen, det er jo det, jeg er meget inspireret af. Aftenens værter, Lars Hjortshøj og Kasper Christensen. Jeg havde fået lov til at arbejde sammen med Kasper på et program, han lavede sammen med Lars Hjortshøj efter Tandbørsten, som hed Safari,
som vel nok er en af dansk tv-historiens største fiaskoer, sådan lørdag aften, i hvert fald sådan rent seertalsmæssigt. Efter fiaskoen med Safari og flere år i konstant rampelys, trak Kasper sig tilbage og rejste væk for en stund. Jeg tror, at han havde nået et eller andet mæthedspunkt. Han havde levet det meste af daværende tidspunkt, det meste af sit voksne liv, som ekstremt eksponeret. Der var kolossale forventninger til ham hver gang. Nu vil han gerne lave noget, som var helt low-key, noget stille og roligt hyggeradio, og så eksploderede det jo så ligesom derfra. Goddag, jeg hedder Kasper Christensen. Nogle af jer kender mig måske fra tv-udsendelsen Husk lige tandbørsten. Andre fra måske tv-udsendelsen Safari. Og i denne her uge, der har du mulighed for at høre mig i radioen. Det er der en grund til, og det er, at du er tændt. Undskyld, vi kommer og set det. Undskyld, vi fik et lift med hans ægel ind. Du står derovre! Hey, kom lige herover, endelig kom op! Det er jo altså enormt sjovt, når det lykkes noget af det, man tror på. Der var ingen, der havde forventning om, at det skulle blive det blev. Det var helt vanvittigt. Men det her, det kommer altså ikke til at holde. Man støjer, så vi andre hverken kan høre eller se. Punkt 2. Urinerer man, for at sige det på smukt dansk, for hvis jeg skal bruge Kaspers sprog, så er der pisse. Jeg synes, at vi er blevet meget rare på det sidste. I dag kommer vi ind til dig og søde og flink. Sidste gang, der kan vi da en hest, det gør vi ikke i dag. I dag gik Kasper Christensen og tæskeholdet i æteren for sidste gang. Det har vi kun at sige. Det har været en stor fornøjelse. Tusind tak for det. Efter den enorme succes med tæskeholdet, vender Kasper igen tilbage på skærmen. Denne gang som vært på talkshowet Darius Joint. Altså, vi skulle lave den her Darius Joint, som var sådan en ny stor satsning på TV2. Og det skulle ligge lørdag kl. 20 over for Matador på DR. Og jeg troede, jeg skulle komme ud og opfinde mig selv igen. Hvad så der? Hvor går det? Det går fint. Hvad laver du? Jeg står netop og øver mig her til hovedrollen som helt i filmen Begær. I flammer og sprængfejl i brandpunkt på klodshold i kryds eller højt skum. Men succesen gentager sig ikke. Programmet får hård kritik og bliver hurtigt rykket væk fra bedste sendetid. Her kommer 90'ernes største komiker, Kasper Christensen. Jeg har ligesom fået nok af at være, hvad kan man sige, sådan tv-vært. Jeg havde lyst til at være komiker igen. Jeg havde brugt lidt for mange kræfter på at bare være vært. Nu har du været på DR, TV2, TV3, og så er der jo TV Danmark og DR2 tilbage. Præcis. Hvad bliver det næste, du skal lave en dummy til? Det bliver DR2. Jeg vil lave en dummy til DR2. Høns, ku, gås. Formålet med Mandrilaftalen er at forsøge at lave et comedy show, der går ud på, at man siger, jamen det gør ikke noget, det ikke ser så pænt ud, og det gør ikke noget, det ikke koster en masse penge. Til gengæld så er der meget af det. Vi kom fra smukke land. Hvor komikere kan få lov til at fyre det hele af, hvor de ikke skal være bange for seertal, de skal ikke være bange for redaktører, der kommer, men at de kan få lov til bare at sige, det her, det er det, jeg synes, der er sjovt. Kaspers navn er stort nok til, at de udskriver nærmest en blankocheck for at få 48 programmer i løbet af foråret 1999. Og man vidste også godt, at hvis man kunne få Kasper til at grine, så er man klar. Du kan se den, det er London. Den lange, det er London, ikke? Så kan du bedre finde rundt, hvis du er ude. Det skulle have en fornemmelse af at være uægte. Altså, det skulle være plastik, det skulle være tosset. Altså, det var jo på en eller anden måde en succes, men altså, i hvilken sammenhæng? Det var en succes for nogle... der var lige så syge i hovedet som en selv, men det var jo ikke sådan en succes rent seertalsmæssigt. Ses vi? Det tror jeg nok, vi gør. I starten af 00'erne var sitcom-genren på sit højeste i USA, med serier som Friends, We're not 13 anymore. Seinfeld But I don't want to be a pirate. og Frasier. For the clock to go swiftly to my brain. Men i Danmark havde ingen for alvor knækket koden. Det ændrede Kasper. Værsgo. Servietringe. Har vi servietringe? Hvornår er vi blevet 80? Ja, da vi flyttede sammen. Sammen med blandt andet Frank Hvam og Lars Hjortshøj skabte han langt fra Las Vegas. Danmarks første rigtige sitcom. Jeg troede Samantha Fox for din store idol. Nej! Hun er en lort nu. Hvad er forskellen mellem Kasper i serien og dig? Han er jo for det første lige 2 år yngre, og så har han ikke nogen kone, og så har han ikke 2 børn. Og det er jo det, der er den primære forskel. Jeg går op i detaljer på alt, hvad vi laver med det her, fordi folk mig har fundet ud af, at alle detaljer betyder noget. Indenfor! Er sandheden, det her er dit barn? Du synes, det her er dit barn? Sandheden er, at det er mit og Franks barn, ja. Det lyder jo ulækkert, men det er det. Ja. Altså, det er det. 100%. Mod slutningen af sæson 2 føler Kasper og Frank, at serien mangler noget nyt. En ny energi. Derfor beslutter de, at Kaspers karakter skal have en ny kæreste. Vi synes måske, at den første pige, Kasper havde haft i lang tid, nemlig Anne-figuren, var sådan en lille smule lille pige. Hvor vi hellere have en skrab pige, der ligesom kunne give ham Kasper noget modstand.
Jeg har selvfølgelig set ret mange af de første afsnit langt fra Las Vegas, og tænkte i første omgang, ikke noget rod. Jeg var virkelig sådan, jeg tænkte, hvad i alverden? Hold nu op! Nej, der fandt mig nogen, der er nødt til at sige det til dig. Prøv at høre, Kasper, du er for dum til at deltage i Par Jeopardy, og hvis vi ikke skal blive fuldstændig til grin, så holder du din kæft. Hej, Iben. Hvad så? Martin, god morgen. Dejlig morgen, her. Iben havde et eller andet ekstra, som vi havde brug for. Men fiktionen flød over og blev til virkelighed. I 2002 kunne Se og Hør afsløre billeder af Kasper, der forlader Ibens opgang efter at have overnattet der. Afsløringen skabte stor medieopmærksomhed. Kort efter gik Kasper og Nette fra hinanden, og Kasper og Iben stod nu frem som offentligt par. Der er nogle mandrilfans, som mener, at du har solgt lidt ud og blevet alt for mainstream langt fra Las Vegas. Hvad er din egen holdning til det? Så lavede man du ved, tæskeholdet, ikke? Så var mandrillen, det var noget lort. Ja, du ved, altså, sådan er det altid, og det er fordi folk var skide glade for en ting. Og det er da super dejligt, men altså, man kan ikke blive ved med at lave den samme ting hele tiden. Så havde jeg jo kraftet med at rende rundt med en tandbørste op i røven, og lavet tandbørsten ud. Det har da været fuldstændig rædselsfuldt, hvis jeg ikke var ligesom sagt, selvom det er en succes, nu gider jeg ikke mere. Altså, nu vil jeg lave noget andet, jeg synes, der er interessant, ikke? Vi skulle finde på en ny serie efter langt fra Las Vegas, og vi havde lidt på fornemmelsen, at folk måske var en lille smule mætte af mig. Og så tænkte vi, nu prøver vi et nyt stykke kød, vi har i posen, og det er så Frank. Og så smed vi det på grillen lidt. Bare benægt. Det er Lars fylder mig fucking alt med drillen, og jeg kunne blive ved. Nu er det Malaga, og det er Port Banús, og det er nede på Tango. Stor bøf, Havana Club, og så er det byen. Altså, når vi spiller de her scener, så er meget af det improviseret, og den energi, der er i at improvisere med nogen, og den er fantastisk sjov, altså. Klovn bliver en kæmpe succes, og fra 2005 til 2009 sender de i alt 6 sæsoner, der sætter nye standarder for dansk comedy. Jeg synes bare, jeg har White House Potential, altså. I 2006 modtager serien prisen for årets comedy. Og da Kasper og Frank efter sæson 6 annoncerer Klovn The Movie, gentager succesen sig. Der er jo sådan noget med, at man ikke roser hinanden så meget mellem komikere, men lige det her vil jeg godt rose. Jeg synes faktisk, det er pisse godt, hvad jeg har set alle sæsoner. Bliver I pinlige op? Altså, jeg gør. Det kan jeg så godt sige det samme. Altså, jeg er på min 41. gin og tonic lige nu, så bare roligt. Det går helt galt. Nu drikker man ned her, kigger kl. 12.30, ruller vågen op på sendbagardinen og tager det til kl. 5, og så er det på hotel. Og så at ringe til Iben derfra. Sideløbende med Klovn-serien har Kasper også gang i flere andre store projekter. TV2 har trængt til det i lang tid, synes jeg, og nu gør man det. TV2 kaster sig ud i en fredag aften, som efter Vild med Dans bliver meget anderledes og meget ny, og forhåbentlig får sit ud skide sjovt. Der har vi fået besøg af modeeksperten Jim Lyngvild. Velkommen til, Jim. Velkommen. Og i aften har vi besøg af Helle Thorning og Lars Løkke. Velkommen til jer to. Og Kasper kaster sig endnu en gang ud i talkshow-formatet, denne gang i programmet Aloha. D.A.D. Annie og Erik Henrik Kvartrup. Jeg skal udvikle comedy, og det gør vi at finde så mange unge nye komikere og give dem så mange chancer som overhovedet muligt. Men det tjener du ikke. Det tjener firmaet ikke penge på. Nej, det tjener man ikke rigtig penge på. Det, man tjener penge på, det er at lave Live-fabrikken, eller Den Blinde Vinkel, eller nogle andre tv-program. Det tjener man penge på. Udad til så alt ud til at køre, men bag facaden begyndte det at slå revner, og i 2011 gik Kasper og Iben hver til sit. Men allerede senere samme år begyndte flere aviser at spekulere i, om Kasper havde fundet sammen med sin personlige assistent Isabel Friis Mikkelsen. Kasper afviste rygterne dengang, men mod slutningen af 2011 stod de offentligt frem som par. Efter en årrække med succeser førte Kasper makkerskabet med Frank ud på scenen i showet Kasper og Frank, nu som mennesker. Mine damer og herrer, Kasper Christensen og Frank Hvam. Jeg har givet en lille smule problemer med min nye kæreste, fordi hun er en lille smule yngre end mig. Ikke så meget, altså hun er halvt så gammel, så det er sådan inden for lovens grænser selvfølgelig, ikke? Det jeg hører allermest, det er det her, fy for satan, mand! Hold nu kæft, hvor er du klam, mand! Jeg er ikke så god til at lave Ibens stemme, men det er sådan lidt derhen af. Og vinderen er Kasper og Frank! Tusind tak, vi er meget, meget glade, og vi vil gerne med det samme sige tusind tak til alle sammen. Tak til dem, der har stemt på os. Det er virkelig, virkelig fedt for os at vinde den her pris. Tusind tak alle sammen! Showet vinder prisen for årets liveoplevelse, og Kaspers forretning boomer. I 2012 topper han indtjeningen med et overskud på 15 millioner og en månedsløn på over 400.000 kroner. Kasper har fart på. Han åbner natklubben Sunday, skriver og medvirker i filmen Player, Er det ikke lækkert, det her? Det er ikke livet. bliver gift med Isabel,
Hun ser forrygende ud. Hun har aldrig set bedre ud til liv. Og det siger ikke så lidt. Og i 2015 havde Klovn Forever premiere. Tag indånding. Ja, så er du klar med. Så er dagen i gang. At de er så uforfængelige i deres fremstilling. Altså, ja, vi skal grine af det her univers, men de står på første række af dem, vi skal grine af. Og det synes jeg er super fedt. Gider I godt blive i Vækker Malte? Altså for helvede. At det, som var et lille bitte projekt på Zulu, som blev sagt, det er et nicheprogram. Det bliver færre, det bliver mindre end langt fra Las Vegas alle, ikke? At det ender med at blive købt af Sacha Baron Cohen i USA. Altså, det må vi også sige, det var altså for os rimelig uvirkeligt og mindblowing. Giv en stor applaus til Kasper Christensen! Jeg er virkelig stolt og overrasket. Det er fuldstændig fantastisk, og jeg er også meget rørt over det. Jeg er kun halvvejs i min karriere, og hvis jeg må ganske kort citere Jovi, altså Bon Jovi, så vil jeg sige, wow, we're halfway there, wow, living on a prayer. Vi ses derude. Tak for det. Kasper rider videre på succesen. Han skriver og medvirker i Dan Green. Klovn vender tilbage i 2017 med en ny sæson. Hvordan er det at være tilbage i den rolle? Det er desværre snublet tæt på mig selv. Spiller over for Hollywood-skuespiller Anne Hathaway. My name is Matthias Albert von Rüdiger, der Kleinsocken Himmelburger. Og i 2020 afrundes filmtrilogien med Klovn The Final. Nu skal du holde fast. Nu skal du på is. Hvad skal jeg? Nu skal du på is. Efterlad hende derhjemme. Det er det eneste rigtige. Det er du godt til at høre, når du tænker lidt om. Kasper udgav samme år også en bog sammen med Martin Kongstad. Et personligt og meget ærligt portræt. Det, der er specielt i den her bog, det er, at den jo starter ud som et projekt, men ender som et andet. Der kommer der et andet billede op af mig selv, end jeg havde regnet med. Og her sidder vi altså 4 drenge i New York på et hotelværelse, og har været oppe i 37 timer på det her tidspunkt, og begynder at sige, at vi kan ikke mere få det op i næsen. Hvad gør vi så med kokainen? Altså, det er jo crazy, det her, ikke? Pludselig har det vist sig, at jeg har misforstået, hvad det er for en karakter, jeg egentlig er. Altså, jeg kan huske på, at den her karakter, Kasper, er jo en, jeg selv har opfundet, ham for Klovn, som så overtager mit liv. Den persona, man er, når man bliver kendt, stivner man fast i. Jeg var 20 år gammel, da jeg blev kendt. Og den måde, jeg opførte mig på, har jeg jo siddet fast i. Jeg har levet et ret vanvittigt liv, og i det, der havde jeg nogle værdier, faktisk nogle mål, som handlede om selv sex, men også berømmelse og penge og succes. Og når man så opnår alle de her ting, og så stadigvæk er ulykkelig, så er der noget galt. Og så en dag i skoven, så tænker jeg, okay, nu har jeg hørt om det her med at bede, jeg gør det bare. Og så sagde det bare, altså som om, at en rygsæk fuld af skyld og skam og alt muligt betaget af, og jeg kunne trække vejret frit, og den er ikke kommet på igen siden. Jeg føler et vist ansvar for at fortælle om den lykke og glæde, jeg har fundet. Det er første gang, jeg føler, at jeg har en ro indeni. Det er første gang, jeg ikke føler, at jeg skal ud og bevise noget. Det er første gang, jeg ikke hele tiden føler, at jeg er på. Jeg bliver ikke kigget på. Jeg skal ikke være noget for jer andre. Jeg er mig selv, og det er første gang, jeg har det sådan. Og det kan man så sige, det er jo ikke noget, det er jo ikke en rolle at påtage sig. Det er en reel følelse. Hvordan jeg ender, om jeg får lang skæg og en lang hvid kjortel og sidder og mediterer oppe i Himalaya-bjergene, det skal jeg ikke kunne sige, men det er den her vej, jeg går nu.